Benny, skal du have drik til kaffe? Oluf, kan du ikke snart få dig taget sammen til at finde den store kasse med julepynt? Det er det jo med, at vi slet ikke får pynt op til jul. Jeg ved nu, der er Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvor den store kasse er hen. Jeg har kigget over det hele dog. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvor den er hen. Nej, det er bare dejligt. Det er næsten ligesom den gang med transistorradio, og jeg skulle lige til at tænde for den, og så var han væk. Og det er næsten ligesom den gang søster, hun var ude for noget alene der, og hun skulle lige til at bruge håndvækser, hun skulle lige til at tænde for den, og så var han væk. Ja, og Kai han havde siger noget til hende. Jeg ved hvordan de har den i Rhodos. Den var dejligt varm der lige nu. Vi kunne da godt tage og sende en postordre i her dag. Kaffekanden, den er sprunget i luften. Skal jeg lave noget ny? Ja, selvfølgelig skulle du lave noget ny, og kaffekanden, den er jo sprunget i luften af. Oh. Jamen, det gør jeg så. Det er de gule sider, mand. Det er de gule sider. Hvad sagde du, Benny? Det er de gule sider. Altså, det er siderne i bogen er gule, ikke? Ligesom kortet den anden aften, ikke? Rustikt, ikke? Nå ja, det er bare dejligt.